hygger sammen. Altså, hvis jeg kan få lov at spille og synge, så vil jeg gerne være med. Skal vi så stå med fingrene i pølser og fritter? Ad. Jeg vil hellere til Hollywood. Er det sådan, man spiller poker? Må du selv om det? Rolig nu. Kan vi ikke løse det her på en anden måde? Nej! Ring efter en ambulance! Politi! Hjælp! Det vi forventer af jer er ikke talent, men sved. Her er jeres opgaver. Melanie, Daniel og Karoline, I 3 er tjenere. Vi har også brug for en opvasker. Jeg har hørt, du skulle være effektiv. Bevis det, du står for opvasken. Hvor er jeg så bare sulten. Han dufter så godt. Melanie, din frokostpause starter først om 3,5 minutter. Fra nu af passer du tiden. Forstået? Kom så i sving alle sammen. Hun skræmmer mig altså. Ja. Stakkels Rosa Klau aldrig har betalt lån tilbage. Hun kommer til at knokle for os resten af hendes liv. Og mens du går og bliver en stor stjerne, kan Rosa kun drømme om det. Mor, jeg tror, du er det klogeste menneske, jeg nogensinde har mødt. Og har du dog ret? Jeg vil gøre alt for, at Rosas lille café ikke får succes. Vi fik ordren. Kunden har lige svaret. Hvilken ordre? Hvilken kunde? Elias, kan du huske for reklamere for vores frokosttilbud over i filmstudiet? Catering for de kendte. Kodylt. Nu kommer vi til at levere frokostsandwich til filmstudiet hver middag. Og møde stjernerne, når vi bliver endelig berømte. Ja, jeg ved godt, det lyder dumt, men vi skal lave en dansefilm meget snart, vi har tænkt på en pige. Lidt ligesom dig som hovedrolle. Han er bare så lækker. Og på min arm. Mig fri kys. Også mig. Okay, så. Kom, Rosa. Han er slet ikke noget for dig. Sådan en opblæst filmfidus. Jeg er ikke nogen oplæst filmfidus. Jeg er Futurestars største stjerne. Jeg håber på, at der findes en, der vil elske mig som den jeg er. En, der kan se igennem det hele og holde af det, hun ser. Jeg har besluttet mig for, at du skal til engeleksamen. Det skal være nu. Fedt! Ja, det er måske lige lovligt tidligt, men en del mener altså, at du har været her længe nok. Jeg skal være engel. Hvor er I fede? Og du har været hele pensummet igennem. Ja. Her. Vi har en opgave til dig. En ganske ung pige. Rosa. Okay. Det lyder interessant. Hvad? Vil jeg bestille en sandwich og en kaffe latte? Hvad? Kunne du se at skrubbe af? Hej, Oliver. Selvfølgelig. Hvilken dressing? Det bestemmer du helt selv. Det bestemmer du selv. Det var en sandwich og en latte. Lad mig lige komme til. Så viser dig, kære Rosa, hvordan det skal gøres. Du skal videre, Oliver. Rosa er først lige startet her, og bliver op af mig, Victoria. Her har vi sandwichen, og her er en latte på husets regning. Der faldt den. Lad mig nu lige. Værsgo. Det er helt okay. Jeg er pludselig ikke sulten mere. Jeg tænkte på, om du havde tænkt på at komme til vores audition. Det er i morgen. Rosa, der er vist lidt opvask i køkkenet, der venter på dig. Afsted. Hop. Jeg tænker over det. Hej. Hun er jo ikke interesseret i din oplæste film, nar. Jeg håber, du kommer. Det gør jeg, Oliver.
Denne lille, intrigante, dårligklædte, smageløse lille husslave tror vel nok, hun bliver lille filmprinsesse med prins Charming ved sin side. Det er da tydeligt, at Oliver har mig til rollen, og Rosa kommer og ødelægger de første sarte bånd af mig og Olivers spirende kærlighed. Han skal vælge mig til rollen. Så, lille Victoria. Ja, du skal langsomt lidt ud. Det er godt. Se på mig, mor. Ligner jeg ikke en stjerne? Det er mig, der skal være filmstjerne, ikke hende. Ja, det må jo ikke ske. Jeg vil være filmstjerne. Det bliver du også. Stol på mig, Victoria. Lyt nu godt efter. Jeg har en plan. Det eneste, der står i vejen for de glimrende fremtid, er lille Rosa. Og hende må vi bare få ryddet af vejen. Du er genial, mor. Men hvordan? Lad os komme lidt af min grønne mirakeldrik i en kærligt tilberedt sandwich. Stakkels Rosa arbejder jo hele dagen, og hun bliver vel sulten på et tidspunkt, ikke? Sovset Rosalille for evigt. Hvad i alverden laver du her? Hvis du vil være engel, må du så komme ned på jorden i en vis fart. Rosa har brug for din hjælp. Det passer jo ikke. Caféen går fantastisk. Filmstjernen er vild med en. Hvad skulle jeg kunne hjælpe med? Det forstår jeg godt, men Emil, sådan kommer det ikke til at fortsætte, medmindre du... Med mindre hvad? Godt. Hvad er du parat til at ofre for Rosa? Alt. Jeg vil ofre alt. You light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song. Hvem er du? Jeg synes, jeg kender dig. Nå ja, du er ham, der blev stukket ned. Jeg hedder Emil, og jeg er din personlige engel. Eller snart engel, du ved. Med 4 lygter og det hele. Ej, du laver grin med mig. Nej, den er god nok. Rosa? Ej, det er for mærkeligt, det her. Kom, du skal være stjerne i Future Stars nye dansefilm. Jeg skal op i de her klude. Wow. Hvor er de flotte. Nå, så må jeg også hellere se at komme videre til himmels. Jamen, hvad nu, hvis jeg får brug for din hjælp igen? Det gør du ikke. Du må kun kalde på mig 1 gang. Ellers skal du feje far heroppe fra gulvet, så det må du helst ikke. Nå, så må jeg også hellere smutte. Jamen, får det så aldrig at se igen? Jo, selvfølgelig. Vi ses jo opstairs på aller siden. Slap nu af. Det haster jo ikke. Vel, smukke. Farvel. Tag dig sammen, Victoria. Det er nu, det gælder. Har du sandwichen? Så sødt lille Rosa og visselul. Nu bliver caféen så dunkel. Spis nu din sandwich og læg dig ned, for nu skal du sove for evigt. Kære Rosa, vi ser, hvor hårdt du arbejder hver eneste dag. Du lægger al din kraft og energi i din drøm. Vi beundrer dig så meget, synes du er en dygtig pige. Mor, altså, jeg synes, Rosa, hun er en doven. Og så rundt i dum pige, bare. Jeg synes, hun er så dum. Jeg mener dygtig. Har jeg lavet verdens bedste sandwich til dig? Du knokler hele dagen og laver sandwich til alle os andre. Nu er jeg smurt ind til dig. Vil du ikke smage? Det er mægtigt sødt af jer. Men jeg er simpelthen så træt. Og alt mest lyst til bare at komme hjem. Kom, prøv bare en lille bid af din favorit. Bacon, kylling og masser af salat. Tak, sød Victoria. Så lad man dog smage. Rosa, du er min søster, og jeg holder mere af dig end noget andet i hele universet. Du skal leve. Emil, du har igen. Men så bliver det jo til. Et støvfnug i dit hår. Hvorfor gjorde du det? Fordi jeg er din bror, og jeg elsker dig. Så var det derfor, du havde mit billede. Du ledte efter mig. Og jeg fandt dig. Nu har jeg en familie. Det har jeg aldrig haft før. Emil. Rosa, vil du love mig en ting? Du skal ud og finde kærligheden her på jorden. Jeg ved, den venter på dig. Emil.
Hvem er I? Vi er engle. Tjek udstyret. Jamen, hvis I er engle, hvorfor hjalp I så ikke Emil, så han ikke blev til støv? Jamen, man kan altså kun blive til engelsen op fra alt. Jamen Emil, han har fået jo alt for mig. Hvorfor blev han så til støv? Ja, det var ret Jean-Pierre. Hun er som skabt til rollen. Oui, oui. Dine venner har forladt dig. Hvordan føles det at blive svigtet? Mine venner har ikke forladt mig. Hvor mange kærester har du haft før, Oliver? Hvad er der galt? Alle de fotografer og nærgående spørgsmål, det var ikke det, jeg drømte om. Vil du så ikke have rollen? Jo, jeg har altid drømt om at blive berømt. Men er det det værd? Det er jo en del af pakken, honey. Oui. Jamen, så tror jeg, jeg vælger at blive min café. Jeg har kæmpet så hårdt for at få den café op at stå. Det er mit liv. Det er mit drøm. Det er mig. Du vil da smere end det her, Oliver. Ved du hvad, Oliver? Bare lad hende gå. Der er masser af piger at vælge imellem. Rosa, vent. Kan du bruge en ekstra optagelser? Ja, selvfølgelig.